Hvordan man ikke bruger... Jeg troede ikke, der var kannibaler hernede. Åh. Åh gud. Du kan godt gå væk med dig, makker fisk der, ikke? Bare bliv ved, Spæs. Du skal nok, du skal nok skride på et tidspunkt, hvis du tager med shit på den måde der. Spæs, de angriber os! Ja, jeg bliver altså også angrebet herhen. Jeg kan godt fortælle dig, jeg står lige og nakker ham herinde i træerne. Jeg laver lige sådan en bone casket der, ikke? Ja, så står jeg bare og hugger træ til muren herude. Det er i orden. Herude, lige ved siden af deres by, hvor de er rimelig fucking sure. Ja. Yeah. Ah! Space, du bygger dig fedt med den mur færdig der, de kommer hele tiden. Hey, der er flere. Jeg er meget glad for, at det ikke er mig, der er derinde nu. Fuck, man. Space, du kom, du skulle da pisse banken, man. Jeg blev også pisse banken, der var helt stille. Og så var der bare en, der skreg. Jeg blev ikke engang attacket, der var bare en, der skreg. Hold da. Der, så! Nu brænder den! Ved at lave suppe? Jeg ved ikke, hvad jeg putter ned i. Det er aloe vera, tror jeg. Jeg smed en masse blomster ned i. Kæft, det bliver ulækkert, det her. Vil du smage? Det er fordi, at Giant Waffle lige blevet færdig med et spil, og så tog jeg bare lyden fra, eller lyden til, undskyld. Ja. Og så er det bare sådan, outroens musik var sådan fucking amazing, var sådan, wow. Det var kan rart. Du noget? Hold da fest. Den er satme smuk, den slutlyd. Det er sådan noget der. Det er sådan noget opera. Ja. Jamen jeg forestiller mig, at det er 1-2-1. Det er lidt der, det er lidt derhen af, hvad man lægger under. Det er virkelig smukt. Han er nøgen. Åh, han er nøgen. Ew. Wow. Han er nøgen. Ja, ew. What the fuck? Det er base. Han gemmer sig. Det er sgu next level AI, det her, det er så. Jeg gemmer nu. Jeg har gemt. Nu sover jeg. Alene. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Nu sover jeg med dig, Mabo. Ej, hvor det er hyggeligt. Nu skal du passe på os. Nå. Det kunne det ikke holde til. Det var åbenbart en vild nat, det der var. Det er det, der sker, når indavlet bliver for meget. Der døde 3 babyer. Nej, kun én. Kun én? Ej, what the fuck? Ej, ikke klatre ned endnu! Det er du ikke psykobabyer, det der, Space! Nu stopper du! Nu stopper du af! Du er psykobabyer! Du er psykobabyer, Space! Babybaby! Det var også godt! Der er Space! Jamen, det er så hygge! Fuck, jeg følte mig bare maskulin, der var bare skræk. Hvor er det sejt, mand. Jeg kan godt forstå, at det er også meget mandig, der skriger sådan. Ja, ikke godt? Nå, men det er jo fedt. Den er fucked. Den er baby! Dræb lortet! Hey, det er baby! What the fuck, jeg har brugt? Du har brugt fucking flip! What the fuck, det er for sygt! Ej, hvor de klomme, mand! Fy for helvede, mand! Hold nu kæft, der er mange! Jeg har en baby i hovedet, jeg har en baby i hånden, jeg har en baby i hånden. Nej, mand. Den skal jeg have den. Jeg skal have den til, jeg skal have den på min trophy. Jeg skal have den på min trophy mur. Jeg skal have den på min trophy wall. Nej, det er keycard. Åh. Det skal vi bruge senere. Nej, det kan vi det er båden, til båden, til båden, til båden, til båden. Er det til båden, snapper? Det er til båden. Nå, der er container her nu. Ja. Fuck. Dumme sol. Drenge. Åh, jeg fik et chok, mand. Fuck, hvor var jeg bare mandlig, mand. Er du sindssyg? Hold da op. Rundstræk er stadigvæk værd. Søg. Det er virkelig en achievement. Hvad er det for noget? En single player. Don't kill any kind of... Du husk, du må ikke dræbe dig. Jeg har klaret et hjem, mens vi snakker den om. Der står... In single players, don't kill any cannibals for more than 10 days in a row. For det første, så spiller jeg ikke single player. For det andet, så har jeg dræbt så fucking mange cannibaler dengang. Hvor sjov, mand. What the fuck? Det her spil, der er så bare blevet godt, det er så. Nødlægger så bænken, Space. Det bliver nødt til. Nej! Jo!
Nej, du ødelægger ikke min flotte bag. Jeg sætter mig hele tiden på den, Space. Snapper. Jeg er så træt af at sætte mig på den, Space. Puh, jeg er bare snapper. Space, bare sætte den i bedre sted en anden gang, mand. Jamen, det er jo... Så slår du mig. Nå, jeg flytter. Jamen, det er i orden. Det er jeg laver et træhus herovre alene. Jeg kommer ind igen, der er zombier og mutanter herude. Det må du ikke, for nu er du flyttet ud. Jeg flytter ind i hjørnet. Kom herind, Hemming. Hemming, det er herinde. Du skal ikke invitere Hemming ind, han er ikke inviteret ind. Ja, han bor hjemme ved mig nu. Kom nu herind, Hemming. For helvede. Hemming. Hemming, du er godt skridet, du er ikke inviteret. Hemming. Nej, nej, du kan godt... Slagt mig ikke slå på muren, det kan jeg godt fortælle dig, Bjarne. Du kan stille dig ind ved siden af Hemming. Nej, nu kommer Hemming også! Nå, Hemming, han er sgu kommet ind til dig snart. Hvad? Ja, det er Hemming. Han er inde og sige hej. Jeg dræber Hemming, jeg gør så. Du skal ikke dræbe Hemming. Han er ikke inviteret, han er ikke. Du dræber bare ikke Hemming. Det gør jeg. Nej, Hemming! Hemming! Kan du fandme lære det, Hemming? Nej, jeg reparerer muren, som Bjarne er nu en dag. Så dræber du bare Hemming. Var det mindste at få lov til at få ham hen i hjørnet? Nej, du har ikke brændt Hemming, vel? Det gjorde du bare ikke. Hemming! Du skal ikke brænde Bjarne for helvede. Dø, Bjarne. Du skal have Hemming. Hemming! Ah! Jeg tror, Hemming familie er blevet surstopper! Hvad? Ikke noget. Jeg tror, at Hemmings familie var blevet sur. Nå? Der var bare lige... Det var så den familie.